Og nu går vi så videre til selve debatten omkring formandens tale og skriftlige beretning. Og jeg kan sige, at der er indkommet 24, der har ønsket at komme på talerlisten til det her punkt. Og det vil så sige, at der er maksimalt 2 minutters taletid til rådighed for de pågældende. Når der er en her på talerstolen, så vil jeg samtidig bede, at den næste i rækken gør sig klar, sådan at vi er sikre på, at vi udnytter tiden bedst muligt. Og første taler til på talerstolen, som gerne vil se, det er Carsten Uno Petersen. Og den næste, der bør gerne vil gøre sig klar heroppe i scenen, det er Ulla Astman. Værsgo. Tak for det, og tak til formanden for en både fremragende og fremadskuende beretning her i dag. Jeg er faktisk rigtig glad for, at du startede med erhvervsfremmesystemet. Det taler vi jo normalt egentlig ikke så meget om, men vi ved jo, at regeringen ser på det lige nu. Der er jo mange aktører på det område. Det, der er vigtigt for os, det er selvfølgelig, at der kommer en effekt ud af det arbejde, der laves. Jeg har ikke set en effekt på det kommunale. Jeg har ikke set en opgørelse over det i hvert fald. Men jeg ved, at vi på det regionale område har en meget stor effekt af den indsats, vi gør. Vi har jo et rigtig godt samarbejde i vores vækstfora med kommunerne, med erhvervslivet, med uddannelsesinstitutionerne. Og den effekt, der er, det er jo, at vi skaber rigtig mange nye arbejdspladser, og vi dermed skaber vækst i vores region. Og det er jo faktisk det, det går ud på. Og grunden til, at vi gør det, det er, at vi fokuserer, og vi gør det på baggrund af en rigtig stærk analysekraft, vi har, i kraft af den volumen, der er i det regionale niveau. Så vil jeg også lige sige lidt om et andet punkt på erhvervsfremme området, jeg håber på, at vi selvfølgelig får det styrket i det regionale system. Det er den her 2% effektivisering, som vi nu har levet med i rigtig, rigtig mange år. Vi er lige siden regionen har startet, og faktisk også før da. Den har været der som en helt selvfølge, når der har været regeringsforhandlinger, at så skulle vi bare have den der 2% effektivisering. Og det har været godt. Det har skabt nye behandlingsformer, det har skabt nye samarbejdsformer, det har skabt ny teknologi, det har skabt rigtig mange gode ting. Men desværre har de også skabt nogle negative ting. Nu har vi jo set, at vores medarbejdere ikke kan mere. Vi har set et større sygefravær, vi har set folk, der bliver nedslidt på grund af stress. Vi kan simpelthen ikke være bekendt længere og piske vores personale rundt på den måde, vi har. Og jeg tror, ja, men jeg skal også bare lige slutte af med at sige, jeg tror, hvis vi spørger befolkningen, vil I have skattelettelser, eller vil I have et sundhedssystem med nogle glade medarbejdere, der har tid til at lave deres arbejde, så ved jeg godt, hvad svaret er. Og det tror jeg også, I gør. Tak for ordet. Tak til Carsten Uno Petersen. Og værsgo til Ulla Astman. Og næste, der skal holde sig klar, er Vibeke Sybli Indrum fra Region Syd. Forventningerne til den regionale erhvervsfremme har været store, både vores egne og andres. Og det er jo altid godt at være ambitiøse. For det har også givet os nogle gode pejlemærker, som vi har kunnet navigere efter, ikke mindst når der har været stormvejr med en global krise. Men på trods af, at der har været krise, ja, så har vi jo regionerne og vækstforerne jo samtidig jo også vist, at vi kan løfte erhvervsudviklingen ganske markant. Bare 2 ganske korte eksempler. 13.700 nye og blivende job, kompetenceløft til 39.000 personer, så de er klar til fremtidens job. Og så derudover, parentes bemærket, men der er nogen af os, der bemærker det i hvert fald, næsten hver tredje virksomhed, som vi har hjulpet på vej, ligger uden for de større byer. Så vores indsats har i høj grad været med til at skabe sammenhæng, vækst og job i hele Danmark. Men som der også blev sagt i formandens beretning, så er der plads til forbedringer, nye mål og arbejde efter. For gennem årene så har vi også fået et komplekst erhvervsfremmesystem. Vi har set det være
mange knopskydninger undervejs, så det er blevet meget vanskeligt for vores virksomheder at navigere i de mange tilbud. Så derfor er der også behov for et gearskifte. Der er behov for, at vi får et mere effektivt erhvervsfremmesystem i fremtiden. Der er behov for et kritisk eftersyn, så systemet bliver gearet til at løse virksomhedernes udfordringer. For mig er der naturligvis, han har sagt, ingen tvivl om, at regionerne og et regionalt partnerskab skal være et solidt omdrejningspunkt, når vi skal skabe et bedre og mere forenklet erhvervsfremmesystem med færre aktører. Vi skal have klare og præcise nationale vækstmål at navigere efter, og vi skal bruge ressourcerne på at hæve kvaliteten med afsæt i virksomhedens behov. For det er sammen med dem og deres dygtige og kompetente medarbejdere, at vi også i fremtiden skaber udvikling, vækst og job i hele Danmark. Tak for ordet. Tak for det, Ulla. Værsgo til Vibeke Søby Enrum, og næste der skal gøre sig klar, Bente Boreskov, Region Sjælland. Ja, jeg vil egentlig gerne sige noget om de såkaldte supersygehuse, for jeg synes ikke, vi hørte særlig meget om det i formandens beretning eller indsige statsministerens tale til os. Hos os i Region Syddanmark, der har vi som de andre regioner rigtig mange problemer med supersygehusene. Vi har vedtaget at bygge ud for det bedst mulige inden for et budget, der allerede nu er barberet for de fleste uforudsete udgifter, og som presser funktionerne ind på et alt for lille areal. Yderligere er de arkitektoniske perler, der var ved projektet, også sparet væk, for det blev billigere. Byggeriet, der finansieres af, til dels af den statslige kvalitetsfond, er underbudgetteret i forhold til de vilkår, der er for nye byggerier i dag. Og den løsning, som det politiske flertal har valgt, vil gennem forudsigelige budgetoverskridelser medføre ringere vilkår for regionens øvrige sygehuse. Der er nemlig ikke andre til at betale, så længe staten ikke træder til. Det betyder, at personale kommer til at løbe stærkere, og der bliver mindre tid til de varme hænder. Alternativt vil budgetoverskridelser stille krav om mere udlicitering af opgaver, og det støtter vi ikke. For vores vedkommende kan vi ikke se, at kvalitet sikres gennem forslag, der søger at holde udgifterne på lavest mulige niveau, der lukker øjnene for de erfaringer, der er gjort med andre store offentlige byggerier, og håber på, at det går. Det vil efter vores vurderinger føre til løbende tilpasning af projektet i stil med de allerede vedtagne, ingen køkkener, intet centrallager og et OPP-samarbejde, der netop ikke sikrer den fleksibilitet, der er efterspurgt i forhold til moderne behandlingsmetoder. Det er mest af alt et forsøg på privatisering. Jeg vil rigtig gerne have sagt noget om planen for trafik. Den har meget mange gode ord, men der er ikke noget indhold i den. Og jeg vil også gerne have snakket noget om flextrafik, som jeg synes er en skandale i forhold til, at vi hos os har vedtaget sociale klausuler og kædeansvar. Til trods for det, så bruger vi nogle flextrafik, der ikke overholder det. Næste, Bente Boreskov. Og Lisa Møller bedes holde sig klar. Og til talernes hjælp kan jeg sige, at der er et ur hen til venstre nede på gulvet, som man kan kigge på, hvis man er lidt i tvivl om, hvor langt man er nået i talen. Jeg vil så tage fat på der, hvor Vibeke hun sluttede, og det er, at jeg vil sige, at når vi som offentlige arbejdsgivere har samarbejdet med private leverandører, skal vi sikre sociale klausuler og med kædeansvar. I Region Sjælland har vi besluttet, at vi har sociale klausuler i vores udbudsmateriale. Det fungerer godt i forhold til byggebranchen, hvor der faktisk har vist sig at være flere lærepladser, lærlingepladser, end der vi havde krævet. Til gengæld har vi, som Vibeke sagde, udfordringer, når vi taler om flextrafik, hvor vi på det seneste har oplevet, at der findes udbud på timepriser, som bedst kan betegnes som social dumping. I Enhedslisten mener vi, det er bydende nødvendigt, at alle trafikselskaber har sociale klausuler indbygget i deres udbud. Vi har som arbejdsgiver et ansvar for et effektivt kontrolsystem til at følge op, herunder mulighed for at kunne sanktionere, hvilket vi i Enhedslisten vil intensivisere arbejde for fremad. Lise Møller og Jens Mandrup bedes holde sig klar.
Ja, tak for det. Jeg blev rigtig glad i går, da jeg hørte ministeren for innovation sige, at regeringen vil afbureaukratisere den offentlige sektor. Med det så taler hun lige ind i alle vores hjerter, for hvem vil ikke gerne det? Men da ministeren sagde, en tilbundsgående kulegravning af velfærdsområdet for velfærdsområdet og en national målsætning for afbureaukratisering, så kunne jeg alligevel godt mærke en vis uro. Det lyder ikke just af flere varme hænder, og i stedet for, så synes jeg, det lyder vældig meget som en stor, tung, byråkratisk top-down-proces. Vi politikere, vi vil gerne forandre og gøre bedre, og det er det, der driver os, og det skal vi også. Men nogle gange så leder det frem til, at vi detailregulerer sektoren. Jeg kan for eksempel nævne de penge, som blev afsat til at afhjælpe overbelægning på hospitalerne. Ministeren bestemte, at de penge, som regionerne kunne få andel i, skulle gå til såkaldte flowmasters og informationsskærme i vores akutmodtagelser. På den måde så bypassede Christiansborg jo medarbejdere, ledere og lokale politikere med en løsning, der passede et sted i systemet, men måske ikke alle andre steder. Det tager både ledelses- og virkekraft fra de lokale ledelser, og der findes faktisk organisationsformer rundt omkring, som engagerer medarbejdere og som satser på beslutninger, der træffes lokalt. Afbureaukratisering, det starter altså ved det politiske niveau. Vi skal have overordnede målsætninger, styrkelse af faglighed og tillid til vores ansatte og ledere i forhold til at prioritere det der er vejen frem. En stor del af afbureaukratiseringsarbejdet handler om at skabe meningsfuldhed i det arbejde, som medarbejderne udfører. Jeg hilser visionen fra ministeren velkommen, men jeg vil gerne opfordre hende til at gentænke afbureaukratiseringsarbejdet, så medarbejderne involveres i en bottom-up-proces. Tak for ordet. Tak til Lise Møller, og så er det Jens Mandrup, og den næste, der bedes holde sig klar, er Henrik Thorup. Jeg tror, de fleste også her til stede i salen har en historie om ansatte i regionerne, der holder igen med at sige deres ærlige mening om deres arbejdsplads. Det er et problem. For vi politikere, vi har en forpligtelse til at sikre de ansattes ytringsfrihed. For det skal være muligt, at det skal nærmest være en pligt for offentlige ansatte at råbe op, når de oplever problemer på deres arbejdsplads. Så kan det godt være, at det gør ondt på os politikere nogle gange, og det kan også godt være, at kritikken ikke altid føles lige retfærdig. Men det må vi lære at leve med. For der er ikke noget, der hedder, her ytringsfrihed, men. Ikke noget men. Ikke noget, men spørg lige din chef, før du siger noget. Ikke noget med, lad lige være med at skrive noget på sociale medier. Der er ikke noget men. Vi skal faktisk fremme, at de offentlige ansatte bruger deres ytringsfrihed. For det er sundt i et demokratisk ledet land, at der er en åben diskussion. Det er sundt, at vi ikke fejrer ting ind under gulvtæppet, som en tidligere statsminister sagde engang. Kun hvis vi taler åbent og ærligt om problemerne, og også ligefrem beskytter og fremmer og roser de personer, der siger deres ærlige mening, så kan vi faktisk udvikle og forbedre vores offentlige institutioner. Så vi skal beskytte vores ytringsfrihed. Tak for det. Så er det Henrik Thorup, og næste, der skal holde sig klar, er Torben Kjær. Ja, tak for det. Jeg læste forleden et indlæg fra formanden for Farmakonomforeningen, og ikke overraskende, så handlede det jo om medicin. Men der var også nogle oplysninger, som jeg må indrømme, jeg ikke var bekendt med, eller ikke har været opmærksom på i hvert fald. Det blev blandt andet oplyst, at mere end ca. 150.000 danskere bliver indlagt om året på grund af medicinproblemer. Op mod 5.000 i samme periode dør. Den nøjagtige årsag til de mange dødsfald kan man selvfølgelig ikke sige noget om. Jeg kan i hvert fald ikke. Men der er i hvert fald medicinproblemer, og det synes jeg, at vi skal være opmærksom på. Der sendes for mange hjem på hospitalet med en medicin, som de ikke helt eller delvis er informeret om, og der kan der jo så ligge et problem. Jeg vil kort lige tage fra formandens tale, hvor der jo blev nævnt, at i dag bliver vi belønnet to gange for en patient, der bliver genindlagt. Til gengæld så er der en økonomisk risiko forbundet med at tage de ekstra skridt, som i samarbejde med kommuner eller almen praksis kan forebygge en genindlæggelse. Det er en anden ting, men det har noget med det at gøre alligevel. Det er jo ikke godt, hvis en patient ikke ved, hvorfor man skal tage netop den medicin, der bliver anbefalet eller der bliver udleveret. Måske oplyses der for ofte ikke, hvilke bivirkninger der kan være og virkningen af medicinen i øvrigt. Til synligheden er det et problem, der er generelt, og hvis det passer, så har vi en informationsopgave at løse, så vi har mulighed for at begrænse de mange indlæggelser
på grund af disse medicinproblemer. Samtidig så vil det jo også være en hjælp til selvhjælp, som kan højne kvaliteten af medicinforbrugernes behandling. Og jeg synes lige, at det skulle have et par ord med på vejen, så de er hermed afleveret. Tak. Tak, Henrik Thorup. Og så er det Torben Kjær. Og næste, der skal bedes holde sig klar, er Carsten Skavbo Jensen. Yes, tak, og jeg skal nok selv holde øje med uret. Da jeg stillede forslaget om en forebyggelsesstrategi sidste år, der skal jeg lige indrømme det. Jeg havde ikke forventet, at det blev vedtaget. Det gjorde det rent faktisk. Og nu ligger der en strategi eller et udspil til en dialog med øvrige parter, kommuner, stater og andre. Og det er jo rigtig fint, og jeg burde være rigtig glad. Jeg vil sige, at jeg har valgt at være sådan en lidt smiley, begrænset glad. Og jeg vil takke Sundhedsudvalget for de drøftelser, meget konstruktive drøftelser, vi havde igennem faktisk længere tid. Og grunden til, at jeg ikke sådan er fuldstændig ubetinget begejstret, det er, fordi den går om den varme grød. Den går om det, der virkelig kan hjælpe på forebyggelse af, at raske mennesker bliver syge. Den handler om, at vi skal give bedre muligheder for, at individet kan vælge det sunde valg osv., og det er jo alt sammen meget fint. Men det handler jo om at undgå, at man starter på det dårlige valg. Det starter meget tidligere, det starter i børnehaver og skoler osv. Og så bliver jeg nødt til at nævne nogle tal, fordi det er ret alvorligt det her. I Danmark dør der 14.000 som følge af tobak, og 3.000 mindst som følge af alkohol. Det er 17.000. Regner vi det om til på verdensplanen, selvfølgelig forudsat, at man dør i samme takt i resten af verden som i Danmark, så dør der små 24 millioner mennesker i verden hver eneste år som følge af tobak og alkohol. Det er næsten halvdelen af, hvad der døde under hele 2. verdenskrig. Det er altså ikke småting, vi taler om. Det er ikke småtal, vi taler om. Det gælder også lægemiddelindustrien, og alle er bekymret for Bent Hansens begejstring for den her vækststrategi, fordi der kommer altså 300.000 nye diabetikere, typisk type 2, de næste 10 år. Og jeg tror ikke, at aktionærerne i medicinalindustrien begræder det, især deltelse i Novo Nordisk. Så vi bliver nødt til at erkende, at der er nogle forskellige interesser, og at vi ikke nødvendigvis har de samme målsætninger og samme interesser, og vores bør være borgernes interesse. Tak til Torben Kjær, og værsgo til Carsten Skavbo Jensen, og den næste, der bedes holde sig klar, er Lene Lindemann, Nordjylland. Tusind tak. Et alt for stort mindretal af vores stofskiftepatienter får ikke en rimelig behandling. Sidste år var deres repræsentanter på Christiansborg i et forsøg på at råbe folketingspolitikerne op, og vi bør også her reagere. En del stofskiftepatienter med skadet eller fjernet skjoldbruskkirtel har svært ved at få den medicin, som kan give dem en god eller blot tålelig tilværelse. Det kan være kombinationsbehandling med T4 og T3 hormon eller biologisk medicin thyroid, som blev brugt før i tiden, som bruges i hele verden af blandt andet Hillary Clinton, og som fremstilles på Glostrup Apotek, dog uden rigtig at måtte udskrives til ret mange. De ikke velbehandlede stofskiftepatienter sendes på en ørkenvandring. Fysik og psyke forværres, og deres ønske om for eksempel en kombinationsbehandling afvises af endokrinologerne, for de har nok bare ondt i livet. De praktiserende læger ved desværre ikke ret meget om alternativerne. Patienterne må selv søge viden og må til sidst selv opsøge læger, der står uden for sygesikringssystemet, hvis de er så heldige at finde dem. Behovet er stort, da et mørketal for mange forsvinder simpelthen ud af vores system. Kronikerne må selv betale, for eksempel for at få den
biologiske medicin importeret fra Hamborg, det harmonerer meget dårligt med mindre ulighed i sundhed. Et for højt eller for lavt stofskifte giver tågesyn, et liv som zombie, vægtøgning, tinnitus-symptomer, smerter i led og hænder og fødder, depression, hovedpine, dødelig træthed osv. Samfundet betaler regningen i form af sygedagpenge, pension, antidepressiver, sovepiller, i stedet for at behandle sygdommen korrekt. I 2014 meldte Sundhedsstyrelsen ud, at der skulle ses på det kliniske billede, altså at endokrinologerne ikke blot skulle forholde sig til blodprøverne, men faktisk løfte blikket fra journalen og se på den, der sad over for dem. Ja, det er et menneske, som har mistet sit job og livskraft, som har slæbt sig ind, men som alt for tit stadigvæk får beskeden, du er velreguleret, dine prøver ser fine ud. Jeg har stillet et spørgsmål til min region om det her forhold. Jeg kan sige, at det endte på Facebook, hvor det på en uge har fået 1.584 likes. Jeg har fået 400 delinger, hundredvis af venneanmodninger, taksigelser og patienterfaringer, der er gode at blive kloge af. Her er der en gruppe, vi ikke behandler ordentligt, og vi må gøre noget ved det. Tak. Tak til Tarsen Gavbo, og værsgo til Lene Lindemann. Og næste, der bedes holde sig klar, er Per Serup. Tak for det. Vi har et fint system med, at PLO bemander almen praksis. Og når de kan, og når de vil, så har vi heller ikke nogen problemer. Men det ene, det udelukker ikke det andet. Så der, hvor der mangler praktiserende læger, der bør regionerne kunne oprette vores egne klinikker og ansætte nogle af de mange, for eksempel, unge almindelige mediciner, som gerne vil ansættes i praksis, frem for at starte deres eje op. Vi er kommet et lille skridt på vejen med muligheden for at afprøve de nye lægedækningstilbud, og husk nu at indsende ansøgninger. Men der er stadigvæk for snævre rammer på det her område. Vores borgere, de har krav på at have en praksislæge. Og jeg er helt sikker på, at de gerne vil have en praksislæge som offentlig ansat, hvis ikke de kan få en privat praktiserende selvstændig erhvervsdrivende. Så giv os nu chancen. Tak. Tak til Lene Mindemænd. Så er det Per Serup, og næste, der bedes holde sig klar, er Per Larsen. Som regionspolitikere har vi jo ansvaret for hele tiden at udvikle sundhedsvæsenet til gavn for patienterne. Det har vi fokuseret på i går, og det fokuserer vi stadigvæk på, og vil også gøre det i fremtiden. Men vi taler ofte kun om hospitalerne. Den politiske forpligtelse til at udvikle det samlede sundhedsvæsen skal imidlertid også omfatte praksissektoren. Lægedækningsudvalget, regeringens lægedækningsudvalg, pegede på det i forbindelse med den for nylig udsendte betænkning om praktiserende læger, hvor der blev lagt op til, at lægernes tid skulle kunne udnyttes bedre, sådan så at det primært var det, der krævede lægelig kompetence. Det synes jeg er fornuftigt, og vi har derfor en forpligtelse til, efter min opfattelse, at vi skal gøre os overvejelser om, hvordan vi kan udnytte lægernes arbejdstid bedre, nemlig ved, om vi kunne fjerne eller flytte nogle opgaver. Mit bud på et tiltag kunne være, at vi lavede nogle forsøg om at afskaffe lægehenvisningen til visse grupper. Hvorfor skal man gå til sin praktiserende læge, hvis man i løbet af weekenden har fået ondt i skrovet, er jeg lige ved at sige, for at kunne blive henvist til en fysioterapeut bagefter? Så et bud kunne være, at vi afskaffede de her pligtige henvisninger til den næste behandler, og altså lod patienten gå direkte videre, eller gå direkte til en fysioterapeut og blive behandlet. Det vil gøre det nemmere for patienten. Vi tilpasser systemet til patientens behov, og vi giver en mulighed for at lette den praktiserende læge i sin travle dag. Så lad os prøve at få ændret de snævre betalingsoverenskomster, som regionernes lønnings- og taksnævn har indgået med forskellige parter,
sådan så at vi får den mulighed at kunne afprøve andre arbejdsformer i praksissektoren end dem, som vi har brugt i mange år. Tak. Tak til Per Serup. Værsgo til Per Larsen, og næste, der bedes holde sig klar, er Thomas Hav. Tak for det, og tak til formanden for en rigtig god beretning. Jeg vil lave to nedslag. Dels et nedslag omkring tandområdet og de store økonomiske udfordringer, de giver os i øjeblikket, og dels vil jeg også lige runde almen praksis, som jo på lige fod med vores eget personale er en af hovedhjørnestenen i vores sundhedsvæsen. På tandområdet, der ser vi jo nogle enorme overskridelser på vores budgetter, og det er ikke min fornemmelse, at folks tænder er blevet væsentligt bedre, selvom vi poster adskillige 2-cifrede millioner vil løbe ekstra i tandområdet. Vi ser nu også, at kapitalfonde de træder ind på det her lukrative marked, og jeg mener, at vi simpelthen bør bede om at få hele området kigget efter i sømmene, og det offentlige tilskud til tand, eftersyn og behandling revurderet. Vi ved også, at tilskuddet det direkte virker hæmmende på konkurrencen, på priskonkurrencen. Vi kan for eksempel se, at jo længere sydpå man kommer i Danmark, altså jo tættere på den tyske grænse, jo lavere er priserne på at få ordnet tænder, og det er selvfølgelig fordi, at det er væsentligt billigere i Tyskland. Så der er god grund til at få kigget på hele det tilskud, der er til at få ordnet tænder. Så i forhold til det oplæg, vi har lagt frem med visioner for almen praksis, alle ved jo, at der er flere opgaver, der skal gøres. Demografien taler til sit tydelige sprog, og der er lagt op til, at der skal løses nogle flere opgaver i praksis, men i samarbejde med noget mere praksispersonale. Der står i formandens tale, at praksissektoren skal forpligte sig på kvalitet, sammenhæng og effektivitet. Det er jeg fuldstændig enig i, men jeg kan sige, at den opgave er jo langt hen ad vejen løst. Professor Peter Hvidsted fremlagde på en konference i efteråret en undersøgelse, hvor man sammenligner med de nordiske lande. Der er man bare nødt til at sige, at de praktiserende læger i Danmark er enormt effektive. De tilser flere patienter og gør det rigtig godt på alle parametre. Så vores forslag fra konservativ hold er, at vi skal investere noget mere i almen praksis. Der får vi en masse effektivitet og en masse sundhed for pengene, og det er væsentligt dyrere at sende patienterne ind på sygehusene. Tak til Per Larsen. Værsgo til Thomas Hav. Næste taler, der bedes holde sig klar, er Charlotte Fischer. Ja, tak. Først tak for en god beretning, Bent. Det er jo... Du er næsten vant til at høre på de rosende ord omkring din beretning. Det er i hvert fald mange år efterhånden, du har siddet der. 10 år, tillykke med fødselsdagen til danske regioner. 10 år er gået, og en mellemregning skal selvfølgelig gøres op. Bliver vi sundere i Danmark? Leverer vi bedre og mere kvalitet i den generelle behandling, som tilbydes? Afsøger vi nye veje med henblik på udvikling? Ja, spørgsmål rejses fra tid til anden, også med rette. Så er det jo, at vi som danske regioner og patienternes allierede, uden at blinke med øjnene, kan sige til hinanden, ja, vi leverer mere og bedre specialiseret behandling til patienterne. Et af eksemplerne er jo blandt andet kræftpakkerne med den seneste i rækken, kræftpakke 4, som ikke kan gennemføres, hvis ikke regionerne leverer på allerhøjeste niveau. Det betyder en benhård prioritering ude i de 5 regionsråd. Det er et ansvar, vi har. Det er et ansvar, vi tager, fordi vi ved, at vi kan løfte. Så ved jeg godt, der er nævnt lidt omkring hele PLO-sporet. Vi er den klar overbevisning, at det spor, vi eftersøger, det er jo hele tiden nogle gavnlige og gode løsninger på hele lægedækningsområdet. Og jeg synes faktisk efterhånden, det er blevet rigtig rart, at det ikke er blevet til sådan en skyttegravskrig efterhånden, når vi diskuterer lægedækningsområdet. Der er blevet højere til loftet i den måde, vi diskuterer Sundhedsdanmark på. Danske regioners tætte samarbejdspartnere med yngre læger, PLO med yngre læger i spidsen, har jo vist, de ikke bare byder op til dans, men de vil også gerne danse. Lad os tage et eksempel. I Nordjylland vil man afprøve en ny reorganiseringsmodel i 2 uafhængige af hinanden geografiske områder. Begge områder er hårdt udfordret lægedækningsmæssigt. På regionsniveau ligger man op til, at alle nye tanker skal i spil. Man har indbudt bredt og bedt aktørerne på området om at komme med deres ypperste anbefalinger. Med den omstillingsparathed i det dynamiske Danmark har danske regioner og de tætte samarbejdspartnere leverede en proaktiv tilgang
til vores fælles udfordringer. Det er godt gået. Men vi skal stadig huske på, at der er et særligt område, som vi mangler at gennemse. Og der vil jeg bare nævne, at tandhygieneområdet, det er lige pt. Ikke sidestilles i den forlængelse, som vi har behov for. Lad os få kigget på det. Om ikke andet, så kan Danske Regioner diskutere det på deres kommende bestyrelsesmøder overfor, hvordan vi ibrugtager et for eksempel et pilotprojekt. Tak for ordet. Tak til Thomas Hav, og værsgo til Charlotte Fischer. Og den næste, der bedes holde sig klar, er Theis Mathiesen. Tak for ordet. Jeg vil tale om det, at Danske Regioner nu foreslår en samlet psykiatriplan. Og du, Bent, nævnte det også i din tale. Tak for det. Og jeg synes, det er vigtigt at understrege, at jeg tror, der er to succeskriterier for sådan en samlet plan. Det ene, det er, at vi kommer væk fra aktivitetsfinansiering over til det værdibaserede. Og det er noget, vi siger, så man kan sige, ja, jo, det siger vi jo overalt. Jeg vil egentlig påstå, at det er måske vigtigere i psykiatrien at komme derhen end så mange andre områder. Når jeg er ude som formand for psykiatri og socialudvalget og fortæller om psykiatrien, så kan jeg høvle utrolig mange tal af om, hvor mange vi behandler, hvor hurtigt vi gør det, kontakter, henvisninger, alt muligt. Men når jeg bliver spurgt om, hvordan går det i psykiatrien, så er det faktisk rigtig svært at svare. Så kan jeg sige, der er stigende antal genindlæggelser, der er stigende antal tvangsindlæggelser. Hver gang en med sygdom i bevægeapparatet kommer på førtidspension, så kan vi se, at der er tre, der har psykiske lidelser. Jeg ved ikke noget om, hvordan går det med psykiske patienter? Får de en uddannelse, når de har været inde igennem vores system? Kommer de ud på arbejdsmarkedet? Bliver de skilt? Ender de på gaden? Kommer de ud af deres misbrug? Vi aner det ikke. Jeg synes, der er et kæmpe behov for, at vi begynder at vide noget om, hvordan det går med vores psykiske syge. Det andet, vi er nødt til at gøre op med, og det hænger selvfølgelig sammen, det er det her med at komme helt væk fra sektortænkning og kassetænkning. Bent var inde på det i talen, og det er super godt. Jeg tror bare, vi skal ruste os til, at vi skal gå endnu længere. Vi er nødt til for alvor at komme væk, og det betyder, at vi skal gå sammen med kommuner om noget forpligtende. Vi er nødt til at tænke i fælles økonomi, fælles drift, fælles ledelse. Ellers virker det ikke, og det har vi prøvet så længe, jeg i hvert fald har været med. Og jeg synes, det er den helt rigtige linje, Danske Regioner nu lægger sig ind på at sige, vi er ikke bare sygehusejere, vi er dem, der skal slås for hele sundhedsvæsenet, vi skal slås for hele psykiatrien. Så tak for det. Lad os gå ud af den vej. Tak. Tak til Charlotte Fischer. Værsgo til Theis Mathiesen. Og den næste, der bedes holde sig klar, er Sofie Hestof Andersen. Ja, kært barn har mange navne. Ja, tak. Jeg vil sige tak for en god beretning. Jeg vil sige, jeg er rigtig glad for, at formanden og bestyrelsen har sat fokus på psykiatrien. Og de udfordringer, som vores psykiatriske patienter står overfor i overgangen mellem sygehusene og kommunerne, altså mellem regionen og kommunerne. Derfor kunne jeg foreslå et fælles udskrivningsteam, som afgør og planlægger sammen med de pårørende og selvfølgelig patienten selv en plan for, hvordan at man får den her patient ind på en bedre vej, altså får en behandlingsstrategi sat i gang og omstruktureret hverdagen. Det kunne imødegå rigtig mange af de problemer, som patienterne må stilles over for, når de bliver udskrevet. Derfor er jeg egentlig også meget nysgerrig efter at kende økonomien og kommissoriet for omkring de der 100 eller 150 socialpsykiatriske pladser, som skal fordeles i regionerne, da de kan være rigtig tunge borgere, så vi skal have kompetenceudviklet vores ansatte osv. Det glæder jeg mig faktisk til at høre meget nærmere om på et eller andet tidspunkt. Tak for ordet. Tak til Theis Mathiesen, og værsgo til Sofie Hestof Andersen. Og næste, der bedes holde sig klar, er Lars Gårdhøj. Regionerne fylder 10 år i år, og deres indsats er jo allerede blevet rost fra mange kanter, og især for at skabe mest mulig sundhed for pengene. Men det har også været 15 år med mere aktivitetspulje og takststyring, også med gode resultater på nogle områder. Produktiviteten er gået op, der er blevet effektiviseret som aldrig før, og ventetiderne til behandling er jo de korteste nogensinde. Men det har også haft sin pris.
Regionernes personale er mange steder presset. De leverer en stor indsats hver dag, og de forsøger at honorere de mange krav, der er fra samfundet og fra ledelsen. Som krav for staten har regionerne produceret 2% mere hvert år, uden at få flere midler, men det kan ikke blive ved. Når jeg lytter til statsministerens tale i dag, eller dele af den, så kommer jeg til at tænke på manden med vognen, hesten og tørvene, der bare fylder på og fylder på ud fra devisen, at kan den tage den, så kan den også tage den, og kan den tage den, så kan den også tage den. Lige indtil hesten står bumstille, ude af stand til at flytte sig. Målet bør ikke bare være antallet af behandlinger, konsultationer, operationer eller scanninger. Der er behov for et mere menneskeligt sundhedsvæsen, der prioriterer at rumme hver enkelt af os. Et sundhedsvæsen, der lytter og møder den enkeltes behov. Fordi vi mennesker er forskellige, og det er vi altså også, når vi bliver syge. Tiden er inde til, at vi skaber noget nyt for både patienternes skyld, men også for medarbejdernes. Nu skal vi finde den organisatoriske og økonomiske styreform, der kan afløse det, vi ved ikke virker. Fordi vi skal have mere tillid og mere ansvar for det samlede forløb. Mine ønsker til en ny og en bedre styring, det er, at det skal være mere enkelt. Det skal fremme samarbejdet imellem kommuner og regioner og primærsektoren, frem for som i dag at modarbejde det. Det skal have fokus på det, der giver værdi for patienten, og så skal det give os mulighed for i regionerne at prioritere. Og så ville det også være dejligt, at det blev hjulpet på vej af lidt mindre detailstyring fra Folketinget. Altså flere aftaler om at nedbringe tvang, hvor vi er enige om målene og indgår i partnerskaber om metoderne, og færre krav om at nedbringe overbelægning ved at købe infoskærme og ansætte flowmasters, som andre også har været inde på. Vi skal selvfølgelig passe på økonomien og udvikle vores sundhedsvæsen samtidig. Det kræver både mod og fokus på det enkelte menneske, ikke bare den enkelte sygdom, både i regionerne, i kommunerne og på Christiansborg. Det er nu, vi har mulighederne for at lave et nyt styringssystem, så det er også derfor nu, vi skal gribe den. Tak for ordet. Tak til Sofie Hestorf. Værsgo til Lars Gårdhøj, og den næste, der bedes holde sig klar, er Susanne Flytkjær. Ja, tak for en rigtig god beretning, Bent. Jeg synes, den var god på den måde, at den jo dels samlede op på de 10 år, der er gået, men også satte nogle gode sigtelinjer for de kommende år og nogle gode visioner for, hvor regionerne skal bevæge sig henad. Og med det, så vil jeg egentlig også sige, at jeg håber, at den her debat, vi skal have, særligt når der er et valg tæt på, debatten om, hvorvidt regionerne skal overleve, at den kan vi snart få lagt bag os. Fordi det jo bare handler om, det er jo arbejdet, opgaverne. Og dem løser vi godt, og dem skal vi koncentrere os om fremad. Grunden til, at jeg tager ordet, det er sådan set ikke så meget i virkeligheden din beretning, Bent, men faktisk mere noget, som statsministeren har gjort en del ud af at understrege, nemlig at der kommer ikke flere penge til hospitalsbyggerierne. Og det var sådan set ikke nogen overraskelse for mig, men jeg vil egentlig håbe, at statsministeren frem for at give os flere penge, i virkeligheden måske vil prøve at se lidt på, om tiden ikke var moden til, at vi kunne prøve at løsne lidt op for båndene omkring vores kvalitetsfondsbyggerier, der hvor det giver mening. Vi har for eksempel i hovedstaden et byggeri i Hillerød, hvor vi ikke har mulighed for at bygge et køkken. Og jeg tror sådan set, at borgerne de er meget enige med os i, at på et super sygehus, der bør der også være et køkken. Derfor så kæmper vi selvfølgelig for at få lov at bygge det. Og vores anmodning er sådan set ikke til statsministeren, at han skal betale, eller vi skal have flere penge, for vi vil gerne betale selv. Vi vil egentlig bare have lov til det. Så problemet er nu, at vi bliver bremset i at bygge noget, som alle gerne vil have. Så kommer vi til formentlig at bygge det på et senere tidspunkt til en dyrere pris. Det er heller ikke en god omgang med borgernes penge. Så jeg synes faktisk, at tiden er kommet til, at vi må prøve at se, om ikke vi kan løsne lidt op, for det giver faktisk ret god mening. Og det skal så være mit ønske og opfordring til dig, Bent, at du prøver at tage det med i de kommende forhandlinger, at det måske kan få en lille plads, at man kigger på at være lidt mere large, der hvor det giver mening, og hvor regionerne gerne selv vil betale. Tak for ordet.
Tak til Lars Skovhøj. Værsgo til Susanne Flytkjær. Og næste, der bedes holde sig klar, er Lene Fruelund. Sidste år der var der stillet nogle forslag til generalforsamlingen her, som minder meget om forslag B, C og D. De fandt behersket tilslutning dengang. Derfor er det jo rigtig glædeligt at kunne konstatere, at lige så gode som vores personale ude på sygehusen, de er til at lytte til patienterne. Lige så dygtige, der har bestyrelsen været til at lytte til personalet og til os politikere. Forslag B, C og D ønsker at pålægge bestyrelsen, at der skal ske et stop for omprioriteringsbidrag, stop for produktivitetskrav og et stop for anlægsloftet. Det vil bestyrelsen så ikke finde sig i. Derfor foreslår de så i stedet for at pålægge os at tage til efterretning, at der skal ske et stop for anlægsloft, et stop for produktivitetskrav, stop for omprioriteringskrav i de kommende forhandlinger om ny økonomiaftale. Jeg tænker jo, at man skulle være et skarn, hvis man ikke tog det her pålæg på sig. Derfor synes jeg, at vi skal stemme for bestyrelsens ændringsforslag, sådan at vi vender den anden kind til, tager lusingen og tager til efterretning, at de ønsker et mandat om, at der skal ske et stop for yderligere produktivitetskrav, yderligere omprioriteringsbidrag og et stop for anlægsloft. Tak for ordet. Tak til Kirsten Blødkær. Værsgo til Lene Fruelund. Og den næste, der bedes holde sig klar, er Marianne Frederik. Vedholdenhed belønnes, kan man sige. I Enhedslisten der har vi i den udstrækning, vi har haft sæde i regionsrådene, talt dunder mod det evindelige krav om 2% effektivitetsstigning årligt. Vi har været ret alene med den holdning i regionsrådene, men til gengæld så har vi haft stor opbakning blandt det sundhedsfaglige personale. For det er jo ikke sådan, som statsministeren var lidt inde på, at vi først har givet dem en elcykel, og så efterfølgende bedt dem om at cykle hurtigere og længere. Nej, vi har bedt dem om at cykle hurtigere og længere på den gamle cykel, og så samtidig selv opfinde elcyklen. Men efter i flere år at have afvist vores krav om aftaler uden 2% effektivitetsforøgelse, så var det en meget stor fornøjelse at læse formandskabets kronik om afskaffelse af kravet. Og det var bare rigtig dejligt at høre formandens beretning, så jeg siger bedre sent end aldrig. Kravet har ført til forøget pres på personale med risiko for forringelser af patientsikkerheden og forøget sygefravær hos personalet. Så vi ser derfor frem til, at Bent og Jens nu giver den hele armen i forhandlingerne om regionernes økonomi. I har jo intet at tabe, ingen af jer genopstiller, men I kan vinde respekt hos os og hos et presset personale, hvis I lykkes med det, og det tror jeg, I gør, for I er jo dygtige og gavede forhandlere med stor vedholdenhed, og vedholdenhed, det betaler sig. Tak til Lene Fuglund. Tak for opbakningen. Værsgo til Marianne Frederik, og næste, der gør sig klar, er Susanne Langer. Ja, det jeg vil sige noget om, det er, har været på tale tidligere, det er, at byggeriet for de såkaldte supersygehuse er enormt presset. Nogle byggerier mere end andre. Og Lars Skovhøj fra Socialdemokratiet Region Hovedstaden var også inde på det. Et enigt, alle politikerne i Region Hovedstaden var enige om, at vi skulle prøve på at spørge en gang til, kan vi ikke bygge det køkken på Hillerød sygehus? Men nej, det kunne vi ikke. Selvom vi siger, vi har pengene. Men det er altså på grund af anlægsloftet. Investerings- og anlægsloftet, det må vi prøve på ved næste økonomiforhandlinger, i det mindste at lempe eller helt at fjerne. Det betyder jo ikke, at vi bruger løs derudaf, fordi vi har jo de penge, vi har. Et andet eksempel, som vi også er enige om i Region Hovedstaden, det er, at forny Hillerød station. Det kan vi heller ikke få lov til. Det er der også rigtig mange politikere i hele
Nordsjælland, der er enige om, fordi at det skal forbindes ned til det nye hospital ved Fagerholm. Den vil vi så også gerne bygge, og der vil kunne komme lokaltog derned til. En rigtig god investering til mere kollektiv trafik. Og når jeg nu er ved det ved kollektiv trafik, så er jeg ikke imponeret af det trafikudspil, der er. Det handler her fra Danske Regioner. Det handler mest om, at der er for mange biler. Ja, det ved vi godt. Det kan vi godt se. Men hvad er så forslagene? Ja, det er noget med flere førerløse biler, måske flere biler, man er sammen om. Men det betyder jo ikke færre biler på vejene. Så derfor vil vi opfordre til fra Enhedslisten, at vi satser og prioriterer kollektiv trafik via Folketinget, via regionerne og via kommunerne. Sammen ligger den plan for, at der skal være en erstatning til flere biler, nemlig kollektiv trafik. Tak til Marianne Frederik, og værsgo til Susanne Langer. Og den næste, der bedes holde sig klar, er Gitte Simoni. Tak for det. Og jeg vil tilslutte mig koret af rosende ord til formanden for en god beretning. Først og fremmest, fordi den flugter på så lange strækninger med nogle af de ting, som vi i Enhedslisten faktisk har plæderet for i temmelig mange år. Det viser sig, at det kan lade sig gøre at slås, og at der over tid kan lade sig gøre at få nogle ting med, som måske til en start ikke så ud til at vinde gehør. Her til morgen så vi sundhedspersonale lave happening udenfor. Det handlede om, hvor meget pres, hvor meget slid skal der til, før kæden knækker. Vi har også i lang tid i Enhedslisten talt om, at det er kunstigt at adskille arbejdsvilkår for vores personale fra, hvordan kvaliteten er i forhold til behandlingen af patienterne. Så derfor så synes vi, at det er så godt, at vi nu omsider kan alle sammen, eller næsten alle sammen, kan tale for et opgør med produktivitetskrav, fordi vi også i anvendelsen af ordet produktivitet jo reducerer mennesker til produktionsenheder og producenter, og det er altså ikke det, der er mellem en patient og en sundhedspersonale. Så opgør med produktion som målestok for økonomisk tildeling af midler, og i stedet for at tale om værdi for patienten, synes vi er et meget stort fremskridt. Vi tillader os at være en lille smule glade og stolte over, at vi sammen med S og SF i flere af regionerne fremsatte nogle forslag til beslutning her på generalforsamlingen, som måske har medført, at vores bestyrelse nu fremsætter nogle ændringsforslag. Så det vil sige, at det vi faktisk gerne vil, kommer på tryk og bliver diskuteret, muligvis i mere omfang, end det oprindeligt ville være blevet. Ja. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at statsministeren jo også i sin tale talte om at sætte kræfterne og fagligheden fri. Og det må jo betyde, at han går ind for at slippe grebet om den stramme styring. Det gør vi ud fra også gælder økonomien, når bare opgaverne bliver løst. Så det synes jeg da, I skal holde statsministeren fast på, når I skal tale med ham om et par måneder. Tak til Susanne Langer. Værsgo til Gitte Simoni. Og den sidste, der skal gøre sig klar, det er Karin Friis Bak. Vi skal have langt mere fokus på kvaliteten på vores sygehuse i Danmark. De danske sygehuse er fyldt med dygtige medarbejdere. Uanset om det er læger, sygeplejersker, sosuer, portører eller andre af vores faggrupper, så skal vi passe godt på dem. For dygtige medarbejdere er ikke en hyldevare. Et rigtig godt eksempel på en stor faggruppe er sygeplejerskerne. Mange af vores sygeplejersker rundt om på vores sygehuse føler sig stressede og går hjem med følelsen af, at de ikke altid har leveret det, de egentlig gerne ville. De er ofte bange for at have lavet alvorlige fejl, fordi tiden ikke har været til det. År efter år beder vi politikere og vores sundhedspersonale om at løbe lidt stærkere og levere lidt flere behandlinger til de samme penge. Men vi er nået til, at hvis vi ikke stopper nu, dette konstante pres, siger vores personale stop. Og så har vi først problemerne. Vi er nødt til at skabe ro i vores sundhedsvæsen. Vi kan som politikere ikke blive ved med at bede om effektiviseringer, som gør, at nogle afdelinger får så trænge vilkår, at de dårligt kan hænge sammen. Det er hverken personalet eller patienterne tjent med. Målet skal ikke kun være, hvor mange vi kan få igennem vores sundhedsvæsen, men det er på den kvalitet, vi leverer til dem, der kommer igennem.
Vi skal satse på kvaliteten nu, hvis I spørger mig. For at få fokus tilbage på kvaliteten, skal vi se på sundhedsvæsenets store synder, produktivitetskravet. Vi har styr på ventelisterne, effektiviteten er kommet op, og vi har simpelthen taget alle de lavt hængende frugter. Det er tid til at afskaffe 2%-kravet. Så med andre ord, lad os pumpe nyt liv i vores sygehuse, så vi fremover kan levere et sundhedsvæsen i verdensklasse. Tak til Gitte Simoni, og værsgo til Karin Friis-Bach. Tak. Kære generalforsamling, kravet om den årlige produktivitetsstigning på 2% på sygehusene bør afskaffes. Det er holdningen hos os radikale, både i regionerne og på Christiansborg. Det mener vi, ikke fordi vi er imod effektivisering, men fordi 2%-kravet ikke længere giver de rette incitamenter. Fordi det rent faktisk i mange tilfælde er gået hen og blevet en direkte hindring for at gøre det rigtige. Hvis vi for alvor skal have en forbedring i sundhedsvæsenet, så kan man bare i vores optik ikke kun nøjes med at afskaffe 2%-kravet. Så er vi nødt til også at tage et opgør med den aktivitetspulje, som udgør en del af regionernes tilskud, sådan at vi en gang for alle kommer af med aktivitet som det alt overskyggende økonomiske incitament i sundhedssektoren. Og jeg er rigtig glad for her til morgen at høre i formandens tale, at I sådan set også centralt i danske regioner er parat til at tage det opgør. Fordi netop det vil sætte sygehusene og de enkelte afdelinger fri. Fri til for alvor at træffe de kloge valg i stedet for de aktivitetstunge valg. Fri til at effektivisere arbejdsgangene mest muligt, fordi gevinsten så kunne få lov til at blive i systemet. Hvis vi så i regionerne samtidig også kunne blive fri for at modtage en stadig stigende del af vores tilskud som øremærkede midler i finansloven, så kunne vi måske også blive fri for en del af de evige besparelser. For når pengene kommer i november, så er budgetterne lagt, og så er det faktisk for sent, hvis det skal hjælpe på den helt almindelige drift. Regionerne måles allerede på mange parametre. Ventetider, tilfredshed, kvalitet. Det er værdier, som vi løbende står på mål for, og som vi også gerne tager ansvar for. Selvfølgelig skal regionerne også fremover måles på og holdes øje med. Man vurderes på det rigtige. Og vær nu omhyggelig med valget af nye økonomiske incitamenter. De er på godt og ondt redskaber, som er meget effektive, så vi skal fremover være sikre på, at det vi vælger også styrer os det rigtige sted hen. Tak for ordet. Tak til Karin Friis-Bach. Der er ikke flere indtegnede, så jeg vil give ordet til formanden for besvarelse. Tak for det, og tak for indlæggene, tak for debatten. Det er altid vigtigt, at vi på den måde informerer hinanden, udfordrer hinanden og tager nogle væsentlige emner op. Hvis man sådan skal starte med et lille smil om læben, så må jeg da sige, at den der meget, meget store tilfredshed med formandens beretning og synspunkterne fra Enhedslisten og den varme opbakning her, det er da lige før, jeg bliver betænkelig. Men jeg synes, at når Torben Kær er oppe og egentlig udtrykker betænkelighed på baggrund af et forslag om en forebyggelsesstrategi, som I selv har, stillet, så synes jeg, I pisker jer selv lidt for meget. Jeg synes, at der er grund til at sige, ja, der bliver lyttet, og ja, det har flyttet sig. Det er da godt sket, at det ikke er nået 100% ind i Enhedslistens partiprogram, men det når alligevel langt hen ad vejen hen til det, man gerne vil. Og det er jeg rigtig glad for, at vi på den måde også ligesom kan se noget af det, der bliver rejst, kan se, at det gør indtryk, og der faktisk er nogen, der lytter, og det ikke bare er parade reaktioner, der kommer hele vejen rundt. Så Torben Kær, jeg tror faktisk, vi alle sammen er rigtig glade for, at vi har fået den udfordring med at lave en forebyggelsesstrategi, og vi har fået lavet det, og at vi nu står sammen om det, og der er rigtig mange væsentlige ting. Og det samme med 2%. Der er rigtig mange, der har været oppe og kommenteret det. Der er ingen grund til at gå ind i det, fordi der er jo opbakning til den linje, som bestyrelsen har lagt i forbindelse med forhandlingerne, og at så kan vi jo så konkurrere lidt om, hvem der har sagt det i flest år. Men det vi jo skal være klar over, det er, at nu ligger der et forhandlingsmandat fra bestyrelsen, og det er det, som vi bruger i de forhandlinger, der kommer nu.
og hvor vi jo har to temaer, som der også bliver nævnt af Karen Friis Bach til sidst, det er både aktivitetspuljen og de 2%. Så man skal lige holde tungen lidt lige i munden, når man kommer ind i sådan det lidt mere tekniske rum, sådan at det ikke kun er det ene, fordi så tror jeg, at der er nogen, der griner hele vejen hen mod banken. Med hensyn til de andre temaer, der er rejst omkring erhvervsfremme, og det, at vi har fokuseret det i beretningen, jamen det er selvfølgelig med fuldt overlag, at vi ligesom mener, der er en vigtig dagsorden, som spiller ind, selvfølgelig på sundhedsområdet, men også på rigtig mange andre områder. Og det kan man sådan oversætte til, hvad er det, man lever af om 10 år i forskellige dele af Danmark? Hvad er det for nogle erhvervsudfordringer, man har hver især i de forskellige dele? Og hvem er det, der kvalificeret kan være med til at lave de rigtige rammebetingelser, sådan man får den rigtige erhvervsfremmemæssige opbakning, som spiller sammen med de statslige programmer og stiller sammen med de specialiserede udfordringer, der er de forskellige steder. Og de samarbejder, der har udviklet sig også her på tværs af regionerne, hvor vi trækker på hinandens kompetencer, hvor man siger, at Nordjylland, de kan nok lidt med det der maritime. Er der så nogen grund til, at man opbygger det i de andre regioner? Skulle vi ikke trække på de der videnscentre? Og sådan kunne man nævne andre eksempler, og så på den måde gå på tværs. Det synes jeg er rigtig nødvendigt. Synspunkterne omkring supersygehusene og anlægsrammerne. Jeg følger jo også den debat, der er rundt omkring med de muligheder, der er. Hvis man har en kassebeholdning, om man så ikke kan få lov til at bruge den lidt mere. Jeg tror bare, at vi skal ligesom koble det med, at det, som vi møder i forhandlingerne, det er en drøftelse af, hvad er det for nogle anlægsrammer, vi har til rådighed. Og de anlægsrammer bliver vi jo målt og vejet på. Og en af de udfordringer, jeg tror, vi får i forbindelse med vores forhandlinger, det bliver igen det der med til øvrige anlæg. Ikke de 42 milliarder, eller hvor vi nu lige er på kommet nu, men hvor stor kan vi få reserveret til øvrige anlæg med alle de udfordringer, der er. Der kan I bare tage IT-delen. Man har også her nævnt nogle udfordringer i forhold til nogle andre byggerier, der ikke bliver dækket af Kvalitetsfonden. Og hvis vi ligesom går hen og siger, at nu vil vi lukke nogle huller på Kvalitetsfondsbyggerierne, så tror jeg bare, at man skal gøre sig klart, at så får vi ikke hævet vores anlægsrammer til øvrige anlæg af den grund. Så der er nogle forbundne kar, vi bliver nødt til at erkende, at det møder vi også der. Men synspunkterne omkring, at det er snævere rammer, ja, det er der. Afbyråkratiseringen, Lise Møller, starter på det politiske niveau, det er helt enig i, og det der med, at det skal være en bottom-up proces, hvor man ikke kommer med nogle forkromede løsninger fra København, fra et eller andet ministerium, eller hvor man nu kan forestille sig, så trækker ned over hovedet, men man bygger det op nedefra og siger, hvad er det i grunden i den daglige drift, man kan se kunne ændres. Ytringsfrihed, som Jens Mandrup er inde på, jamen det er oplagt, at man skal ikke give køb på ytringsfriheden, det er en del af demokratiet osv. Så står man skal sige en tilføjelse, det er at sige, vi har også bygget vores samarbejdssystem op på, at vi har nogle samarbejdsorganer på mange forskellige niveauer på vores hospitaler. Og det at sige, at jeg har min ytringsfrihed, jeg går på Facebook, eller jeg gør noget andet osv., der tror jeg, man skal ligesom se på og sige, at dialog foregår på mange forskellige planer. Og de samarbejdsforer, vi har, synes jeg også, man skal bruge i det lys, og ikke kun ensidigt se på, at jeg har ytringsfrihed, og den vil jeg have lov til at ytre hvor som helst. Ja, det har man. Men skal vi have samarbejde til at fungere, så skal man nok også bruge sin ytringsfrihed i den dialog, man har med den ledelse der, hvor man nu står. Og så er der nogle fokusområder omkring nogle områder, hvor vi måske kunne gøre det bedre. Henrik Thorup nævner noget med medicinproblemer. Jeg skal heller ikke teste de tal, som Henrik Thorup refererer. Jeg så dem også godt fra farmakonomerne. Og det samme med Carsten Skavbo omkring stofskifte patienter. Jamen, det er jo to eksempler på, hvor man siger, er der nogle steder, vi kan gøre det bedre? Ja, det er der sandsynligvis. Hvordan skal vi så fagligt arbejde videre med det? Med hensyn til at satse på almen praksis, så er det jo en proces, der er i gang.
også en proces, der forudsætter, at vi får en fornuftig aftale med de praktiserende læger, og det der med, hvordan man regner omkostningerne ud på de forskellige enheder, som jeg tror, det var Per Larsen, der var inde i at sige, at det er et godt og billigt alternativ. Jamen, jeg tror, vi skal vende den rundt og sige, hvad er det, der er kvalitet for vores borgere? Hvad er det for en kvalitet, vi gerne vil have dem? Og så sørge for, at det strikker sammen på en måde, så vi også kan betale for det. Men det fordrer altså, at vi får en aftale, og vi har en samarbejdspart, hvor der er et tillidsfuldt samarbejde på begge sider, og at man realistisk erkender, hvor man er henne i den her verden. Psykiatrien er nævnt af flere, og Charlotte Fischer, Thies Mathisen, var inde på det lidt mere dybgående. Jeg er faktisk helt enig i, at de erfaringer, som Thies Mathisen kommer med omkring fælles udskrivningsteam, som vi jo mange steder har god erfaring med og fornuftige resultater på det somatiske område, også mere systematisk kan bruges i forhold til psykiatrien. Jeg ved, at nogle steder, der har man sådan, men knap så systematisk som andre steder. Og så kompetenceløft i forhold til personale, og hvordan det ender med de der ekstra pladser, om det kun er at skubbe sorte pærer frem og tilbage, eller det reelt bliver det løft, vi ønsker og efterspørger her. Med hensyn til det, Susanne Flytkjær er inde på i forhold til, at bestyrelsen lytter i forhold til de ændringsforslag, der er stillet, at de kommentarer skal vi vel have på det tidspunkt. Men jeg synes også, at Enhedslisten her skal være med til at være glad for, at den debat, der er i bestyrelsen, hvor man indarbejder de krav, vi vil rejse, at det er faktisk ind i det kommissorium til formandskabet i de forhandlinger, der går i gang nu. Og det kommissorium står der faktisk en enig bestyrelse bag. Og derfor er det fint at tage debatten, men det er jo også... Det er jo også rigtig vigtigt, at det på den måde er placeret på den måde, så det også kan håndteres i en forhandlingssituation. Og derfor vil jeg gerne takke for de forskellige bemærkninger, og ikke gå mere i detaljer, for det lå jo rigtig meget i forlængelse af den debat, der både var i formandens beretning, og kommentarer i forhold til statsministerens indlæg. Det tror jeg trygt, jeg vil overlade til ham. Tak for ordet. Tak til formanden. Der er ikke flere, der har bedt om ordet, så jeg konstaterer, at debatten om formandens tale og beretning er afsluttet, at forsamlingen tager begge til efterretning. Vi er nu kommet til punkt nummer 6, indkommende forslag. Forslag fra regionsrådsmedlemmerne generalforsamlingens dagsorden skal være fremsendt senest 6 uger før generalforsamlingen. Forslagene blev fremsendt henholdsvis den 20. og 23. februar, altså de er rettidigt fremsendt. Der indgår 4 forslag på generalforsamlingens dagsorden. Overskrifterne fremgår af plancherne på skærmene. Den nærmere ordlyd og baggrund har forslagene kan ses i programmet på side 6-9 eller på generalforsamlingens hjemmeside under formalia. Bestyrelsen har endvidere fremsat en række ændringsforslag. Disse fremgår af generalforsamlingens hjemmeside og er omdelt på gruppemøderne. De vil endvidere blive vist på skærmene, når vi når til de pågældende forslag. Vi har tilrettelagt det således, at forslagsstillerne først får mulighed for at motivere forslagene. Dernæst vil formanden videregive bestyrelsens indstilling til generalforsamlingen. Herunder motivere det fremsatte ændring, og herefter åbner vi for talerlisten. Når talerlisten er udtømt, går vi til afstemningen. Det er aftalt med forslagsstillerne bag forslag B, C og D, at disse forslag tages samlet. Det betyder, at vi først tager forslag A og derefter samlet B, C og D. Vi er derfor nu ved 6A, og jeg starter med at give ordet til Karin Friis Bach, Region Hovedstaden, der på vegne af Radikale Venstres regionsrådsmedlem vil motivere forslag A. Værsgo, Karin. Tak.
Er der ikke nogen, der siger, at de sidste skal blive de første? Fordi det passer da meget godt den her gang. Nå, jeg er gået på talerstolen for at begrunde forslag A om flereårige økonomiaftaler. Det er stillet af Radikal Venstres regionsrådsmedlemmer i alle fem regioner. Det helt overordnede formål med forslaget det er, at vi ønsker, at de enkelte regioner fremover kan få mulighed for at planlægge deres indsatser med bedre sikkerhed i et længere perspektiv. Vi mener, det vil være til gavn for borgerne, patienterne og medarbejderne, fordi den årligt tilbagevendende usikkerhed omkring regionernes økonomi er ekstremt skadelig for den sammenhængende langsigtede planlægning af tiltag og investeringer. Specielt der, hvor gevinsterne først høstes flere år efter investeringerne. Jeg kan forstå, at bestyrelsen på deres møde i går aftes besluttede at indstille et ændringsforslag. Og jeg forstår også, at det, man er bekymret for, det er at skulle låse sig for meget fast på de økonomiske rammer, hvis det nu viser sig, at der er nogle forudsætninger, der ikke holder. Vi er ikke helt så bekymrede, fordi vi mener, at behovet for justeringer jo kan gå begge veje, og at man derfor måske vil kunne tale sig frem til en løsning. Men vi vil også gerne have vores forslag vedtaget, så derfor så vil vi nu foreslå et kompromisforslag. For vi kan jo se, at det, vi er jo grundlæggende enige, både bestyrelsen og os, og forhåbentlig bredt herude også, i det grundlæggende princip, at man skal have mulighed for at planlægge på længere sigt. Så nu vil jeg så prøve at forklare, hvad vores kompromisforslag går ud på. Er det så noget, der kommer op et eller andet sted, man kan se? Jeg siger det mundtligt. Okay. Så vores forslag, det går ud på, hvis vi nu tager udgangspunkt i det ændringsforslag, som bestyrelsen kom med i går, og som I har fået uddelt i papir, så vil vi gerne slette den sætning, der hedder at tilrettelægge deres indsats med et længere perspektiv, og i stedet for indsætte ordene flereårige budgetter. Og nu læser jeg så lige det hele op, for det betyder så, at vi trækker vores oprindelige forslag af, og i stedet for indstiller det, som jeg nu læser op. Altså, danske regioner skal fremover arbejde for, at de enkelte regioner får mulighed for flereårige budgetter til gavn for borgerne, patienterne og medarbejderne. De skal i den forbindelse afdækkes, hvordan det inden for budgetlovens rammer kan sikres en størst mulige råderum for en langsigtet og hensigtsmæssig planlægning. Jeg håber, at der kan opnås enighed om det her forslag. Tak for ordet. Tak til Karin. Værsgo til Bent Hansen. Jeg vil gerne sige tak til Karin Friis Bach og til De Radikale, fordi man ligesom har arbejdet videre med, med forslaget. Og det er rigtigt, vi havde en bekymring, der gik på, når man nu har siddet inde i den røde bygning sådan ret mange gange og kender de der typer, der sidder på den anden side, så ved man jo godt, at hvis man så kommer bagefter og siger, jamen men nu sidste år og året efter osv. osv., Så hvis man giver den der lille finger, så er jeg lidt bange for, at det er svært at få ikke engang neglen tilbage. Så det der med at sige, at vi har en flereårig aftale, den er over bordet fanger. Det der med, at det kan gå begge veje, ja, det kan man godt få. Så den er vi sådan lidt nervøs for. Derfor er jeg rigtig bange, derfor er rigtig glad for det forslag, som I kommer med. Og jeg vil gerne anbefale forsamlingen, at vi støtter og godkender det ændringsforslag, som Karin Friis Bach lægger frem på De Radikales vegne. Det synes jeg er fint dækkende. Det at få friheden til at se vores egne budgetter lidt mere på tværs. Mindre benzinafbrænding i december og mere klogskab ind i nogle langsigtede prioriteringer i de enkelte regionsråd. Det tror jeg alle sammen, vi er interesseret i og arbejder videre med det. Det vil bestyrelsen rigtig gerne. Så jeg skal anbefale, at vi godkender det ændringsforslag, som Karin Friis Bach har fremlagt på De Radikales vegne. Jeg skal spørge, om der er nogen, der ønsker ordet, inden vi tager stilling til forslaget. Det ser ikke ud til at være tilfælde. Så betragter jeg det forslag, stillet af Karin Friis Bach, som et ændringsforslag til et ændringsforslag, som vi så tager stilling til først. Og hvis der er flertal for det, så bortfalder de øvrige forslag, altså ændringsforslag og det oprindelige forslag. Så I skal have de grønne stemmekort frem, og dem, der kan bakke op om det forslag, stillet af Karin Friis Bach, og bakke op af Danske Regioners formand, de bedes vise deres stemmekort tydeligt. Ja, tak. Dem, der stemmer imod. Og dem, der ikke stemmer. Tak. Det er vedtaget. Og dermed bortfalder ændringsforslaget fra bestyrelsen og det oprindelige forslag fra De Radikale Venstre. Så går vi videre til forslag 6B, 6D
6B, 6D og 6C. Og der er kommet et... nu skal jeg lige finde ud af, hvad jeg har med at gøre her. Der kom et forslag til ændring af ordlyden i første sætning fra bestyrelsen til alle tre forslag. Ændringsforslagene fremgår af plancherne på skærmen. Efter aftale med forslagsstilleren tager vi debatten om dem samlet, således at forslagsstilleren først får mulighed for at komme herop og motivere forslag B, C og D. Herefter vil formanden komme på talerstolen og videregive bestyrelsens indstilling samt motivere den foreslåede ændring. Jeg vil starte med at give ordet til forslagsstillerne. Og det første, jeg vil give ordet, det er Tina Bol. Værsgo. Ja, tak. Nu skal jeg lige have barnebarnet væk fra skærmen. Ja, jeg glæder mig over, at bestyrelsen har lyttet til vores ønske om at arbejde for at få fjernet krav til sygehusene om en produktivitetsstigning på 2% årligt. Vi har et sundhedsvæsen, der er ved at bryde sammen under arbejdspres og krav om effektiviseringer. Det har alvorlige konsekvenser for arbejdsmiljø og patientsikkerhed. År efter år har landets sygehuse fået samme besked: øge produktiviteten med 2%, og det betyder løb lidt hurtigere. Men uanset hvor god form medarbejderne er, er der altså grænser for, hvor hurtigt de kan løbe, uden at det får konsekvenser for den pleje og behandling, patienterne skal have. Vi er nået et niveau, hvor vi ser flere og flere eksempler på, at patientsikkerheden er i fare. Jeg tænker ikke, at det kun er én region, der ser det billede. Arbejdet i sundhedsvæsen hviler på et stærkt engagement og værdier, der opstår i relationer mellem mennesker. Den nuværende udvikling spænder ben for, at det potentiale kan udnyttes. Og jeg vil påstå, at den ej heller er sund for hverken patienter eller medarbejdere. SF har store forventninger til de kommende økonomiforhandlinger, hvor bestyrelsen nu har et klart mål at afskaffe effektiviseringskrav på de 2%. Og vi ser frem til de gode forhandlingsresultater. Tak for ordet. Tak til Tina Bol, og så vil jeg gerne give ordet til Jan Hendel-Ovits, Region Sjælland, og derefter Bodil Steenberg. Tak. Den socialdemokratiske gruppe i Region Sjælland er medforslagsstiller til det her forslag, og jeg vil ikke gå i detaljer med det, fordi det er beskrevet. Jeg vil i øvrigt sige tak for beretningen fra vores formand, og særligt tak til de bemærkninger, der har været lige præcis omkring produktivitetskrav dækningsbidrag og så videre, og fornemmer, at der sådan set er opbakning til den linje, der bliver lagt i forslaget. Derfor kan vi fuldt ud tilslutte os det forslag, som ændringsforslag, som nu er kommet fra bestyrelsen. Man kan sige, at det er som at slå en åben dør ind, vores forslag, men jeg vil så håbe, at vi trods alt ved at hælde lidt olie på hængslerne, kan få en lidt mere, hvad kan vi kalde det, knirkefri vej gennem forhandlingsjunglen med den opbakning, der er fra vores side. Tak. Tak til Jan Hendel-Ovits. Værsgo til Bodil Steenberger. Jeg vil gentage, hvad andre enhedslistemedlemmer har sagt, at vi er faktisk ret glade i dag, så har jeg oplevet det med. Det skal lige siges.
Der er mange grunde til det, men vi kan også sige, at vores overordnede slogan, som hedder Fællesskab fungerer, faktisk også har bestået prøven i denne her sag, den proces, som fører til, at vi taler om det her fra talerstolen i dag. Fordi vi er gået sammen med andre partier, som også har syntes, at de tre punkter var vigtige. Nu har bestyrelsen lavet ændringsforslag, og når de har gjort det til de tre forslag, som vi i fællesskab har fremsat, så er det jo fordi, også bestyrelsen tager indholdet i forslagene alvorligt. Og det er jeg også meget glad for. Jeg skal nok være med omklamre dig fysisk, Bent. Lad os nu se. Vi har Enhedslisten har presset på for det her i mange år, i hvert fald siden 2007, og sikkert også længere. Det kan jeg så ikke huske. Men frem for alt så har vi jo virkelig også lyttet til de ansatte og haft kontakt med dem på forskellige måder. De har kontaktet os og sikkert også andre partier, som de har følt kunne tale deres sag. Og det er jo godt, at det nu endelig giver fælles pote på et eller andet niveau. Vi i forhandlingerne er jo knap nok begyndt, så vi kan jo ikke vide, hvad det ender med. Men det er vigtigt, at det her pres fortsætter fra Bent Hansen og andre. Jeg vil ikke tale for 2% effektiviseringskrav. Det er der mange, der har gjort, og senest også nogen her i forbindelse med punkt 6. Så lad være med det. Det vil jeg lade være med. Men anlægsloftet, det har fået en lidt stedmoderlig behandling, så det vil jeg give en lille smule mere med på vejen. Folk fra Region Hovedstaden har talt meget om en station, hvor det Fagerholt hedder, og så Hillerød sygehusbyggeriet, hvor de har stødt sig på anlægsloftet og ikke fået lov til noget som helst. Og det, vi håber selvfølgelig, at vi får lov til en eller anden form for lempelse, afskaffelse, vi måske er ved at skrue forventninger lidt for højt op. For det betyder med sådan et anlægsloft, det er jo, at vi laver alle mulige fiksfakserier for alligevel at få lavet noget, vi selv synes er rimeligt og fornuftigt, og så bliver vi nødt til at finansiere det ved at gnave at bruge penge på det til driften. Altså man lejer, leaser sig ind på en eller anden privat, der har bygget det for eksempel, ikke? Og så lejer man sig ind. Så tak, jeg skal til at afslutte. Så det gnaver af driften, og vi har edderhymne ikke for mange driftspenge i forvejen. Det er en dårlig konstruktion. Og så endelig om omprioriteringsbidraget. Må jeg sige et halvt minut om det, Jens? 15 sekunder. Det er statslig detaljstyring gang dobbelt. I forvejen styrer staten også. Nu skal de også styre os ved hjælp af omprioriteringsbidrag. Det behøver de altså ikke at gøre. Det har fodret hunden med egen hale. Tak. Tak til det til Bolig Stenberger, og værsgo til formanden. Tak til de tre indlægsholdere eller forslagstillere. Jeg forstår det sådan, at alle tre nu anbefaler, at bestyrelsens ændringsforslag vedtages. Ja. Og derfor er der jo ingen grund til, når det er bestyrelsens klogskab, der bliver vedtaget, så er der ingen grund til at have yderligere bemærkninger til det. Og jeg er rigtig glad for, at vi på den måde har et fælles udgangspunkt for, hvad det er for nogle temaer, vi skal italesætte, og hvad er for noget, vi skal arbejde for. Og så er det jo rigtigt, som også Bodil Stenberger siger til sidst, ja, men så må vi jo se, hvor langt vi kommer, fordi selvfølgelig får vi det hele, men hvis nu vi alligevel ikke får det hele, så må vi jo alligevel se. Og det er jo så det bestyrelsen, så i forhandlingsforløbet så skal drøfte med forhandlerne, er det det mandat, skal mandatet lige revideres lidt, og hvordan bliver det. Men jeg er rigtig glad for opbakningen til, at det er en enig forening, der går til forhandling. Det tror jeg faktisk er rigtig, rigtig vigtigt, at det grundlag, vi har for forhandlinger med regeringen, at det er i enighed, i stedet for det med stemmerne et eller andet for og et eller andet imod. Det svækker altid en position. Så tak fordi I bakker op om det forslag, som ligger fra bestyrelsen. Det tror jeg, vi har gavn af alle sammen. Tak til formanden. Så er der en, der har bedt om ordet. Det er Tormod Olsen. Værsgo, Tormod Olsen. Det var fint nok. Der var ikke behov for yderligere. Så skal jeg lige være helt sikker i forhold til, at jeg har tænkt mig at konkludere, at de tre ændringsforslag vedrørende 6, B, C, D, at det er der fuldstændig enighed om i forsamlingen. Jeg spørger, om der er nogen, der ønsker afstemning. Det ser ikke ud til at være et tilfælde.
så konkluderer jeg, at de tre ændringsforslag fra bestyrelsen vedrørende 6, B, C og D, at de er vedtaget, og de oprindelige forslag bortfaldet. Så er vi nået til punkt 7, næste møde. Jeg kan oplyse, at næste års generalforsamling holdes torsdag den 22. marts 2018. Det er også den konstituerende generalforsamling, hvor der skal vælges medlemmer til bestyrelse og andre hverv i Danske Regioner. Og der er ingen, der har bedt om ordet til det punkt. Så går vi videre til punkt 8, eventuelt. Jeg skal spørge, om der er nogen, der ønsker ordet under eventuelt. Det ser ikke ud til at være tilfælde. Før jeg hæver generalforsamlingen, så vil jeg gerne på bestyrelsens vegne takke alle mødedeltagerne for jeres deltagelse og også for jeres, hvordan I disciplineret har overholdt talertiden, så vi kom igennem det på en god måde. Og jeg har herefter kun tilbage at takke for alle og hæve generalforsamlingen. Generalforsamlingen er hævet. Og herefter giver jeg ordet til formanden. Jeg vil ligesom Jens sige tak for en god debat, men jeg vil også sige tak til agenten for god, kvalificeret ledelse af mødet her, hvor du sørger for, at alle, der ønsker det, kom til ord, men også, at vi gør det på en sådan måde, så vi både overholder den tidsmæssige ramme, men også den indholdsmæssige ramme. Jeg vil gerne lige minde om, at vi efter en pause ind til 15:45, hvor jeg håber, I er på plads, at der har vi en rigtig spændende prisoverrækkelse her i salen, og at vi derefter har vores gæstetaler, Hal Wolf. Så tak for den del her. Tak til Jens, og vi mødes 15:45, hvor I forhåbentlig er på plads.